Her på kommunikationsvirksomheden Kumuli i Sorø går det rigtig godt. Faktisk går det så godt, at de nu for andet år i træk er blevet kåret som gazellevirksomhed af Dagbladet Børsen. Det blev vi selvfølgelig stolte over. Så stolte, at de udsendte en pressemeddelelse. Vi tænkte sådan om, okay, det var måske alligevel meget godt gået. Lad os skrive om det. Så medarbejderne så naturligvis frem til, at aviserne dukkede op. Og så får vi også et rigtig, rigtig godt grin. Grinet skyldes dog ikke den her, nemlig Sorø Avis. De har redigeret fint i vores pressemeddelelse. Og også den anden avis her i Sorø, Sorø-Posten, vælger at bringe nyheden. Dog med en helt afgørende forskel. De har også synes rigtig godt om det, vi har skrevet åbenbart, fordi de har bragt den nærmest i sin fulde længde. Blot har de skiftet Kumuli ud med Susålandets aviser, og jeg hedder lige pludselig Jimmy Hansen, kan jeg se. Sorø-Posten har nemlig bragt præcis den samme pressemeddelelse, men navnet på virksomheden er pludselig skiftet ud med deres eget. Det er jo helt fantastisk, så enige vi er om alting. Vi ringede naturligvis til Sorø-Posten for at få en forklaring på den forbløffende enighed. Han har ikke tid for at vide. Han har ikke tid, siger du? Nej, godt. Det er det. Og det er ikke noget med ingen kommentar så? Nej. Okay, men han har ikke tid til at kommentere? Nej. Han har heller ikke 15 sekunder? Nej, det siger han nej til. Ja. Imens mor Susanne ejler sig over, at avisens salgschef udtaler ordret det samme, som hun gør. Det kræver nytænkning og udsyn og gennemslagskraft, og det har jeg så også selv sagt herover. Enighed helt ned til den mindste stavefejl. Men en ting må man dog give Sorø-Posten ret i. De står for nytænkning. At det her, det er måske alligevel en ny måde at gribe tingene an på, så det kan jo godt være, at de skal have lov til at have en klapsalve for at være nytænkende.